Jeg fandt ham. Godt. Ikke rigtigt. Kom så. Afsted. Kieran er dernede. Han hænger i en gren. Anke, er det dig? Yep. Alle er her. Hej, Kieran. Bare rolig. Vi hjælper dig. Bare hold ud, ikke? Men Fugli, hvad hvis det er en ondsindet fælde? Banga. Jeg siger det bare. Tak, venner. Hør lige. Alt det, der skete i dag, det var altså ikke min mening at... Kieran, tænk ikke på den nu. Nu skal vi have dig op fra den gren. Det lyder godt. Tak. Han hænger for tæt under udhænget. Jeg kan ikke nå ham. Jeg kan komme tæt nok på, men jeg kan ikke bære ham. Måske kan jeg nå ham. Jeg kan ikke nå! Desværre, Kieran. Hey, Bunke. Det er okay. Og altså, det der, jeg sagde før, om at du er ved at blive ond og sådan... Ja. Er du det? Det tror jeg ikke. Selvom jeg måske opførte mig sådan. Jeg skulle bare høre. Og bare så du ved det. Selv hvis du skulle blive ond, vil jeg stadig være din bedste ven. Tak, Bunke. Okay, Fugli. Hvad er planen? Nogen må klatre dig ned og hjælpe med at trække ham op igen. Tror du, jeg kan? Du er helt sikkert stærk nok, bestie, men du er ikke så god til at klatre. Jeg mente ikke mig selv, Fugli. Jeg havde en anden i tankerne. Jeg kan godt klatre derned. Men I sagde ikke noget om, at det var ham, den farlige fyr, der skulle reddes. Bare rolig, Jungmibu. Kieran er i virkeligheden super rar. Han føler sig bare sådan lidt ond i dag. Men det er han kommet over nu. Vil du ikke være sød og hjælpe ham? Det var Kieran, ikke? Jo, det er mig. Og jeg skylder dig vist nok en undskyldning. Hvad med et løfte i stedet for? Et løfte? Ja. Ikke mere snæren. Ikke mere snæren. Det lover jeg. Så lad os få dig op derfra. Er du sikker på, at du kan klare det? Ok, ja. Træleopard er nok de bedste klatrer, der findes, Kieran. Det ved enhver da. Wow. Jeg kan se, hvad du mener, Uno. Ræk ud. Jeg griber dig. Okay. Så er det nu. Hey, vi kan vise. Hvad? Hvad? Spring! Spring, Kieran! Jeg har dig! Tror jeg nok! Anka, Linka! Mange tak. Flot redning, Anka! Flot klaret, Jun Mibu. Jeg vidste, du kunne klare det. Til Løvernes Garde på Disney Junior.